Jamen, Knud Nielsen var en kunstner, der simpelthen ikke kunne lade være at male, og startede med at male, mens han var i frisørlærer, og overtog selv en frisørbutik, og kunne havde faktisk ikke tid til kunderne. Han var nødt til at male, og brugte hele sit liv på det, og langsomt så kom han jo mere og mere, blev bedre og bedre, men var jo selvlært, autodidakt, og kommer ind på et tidspunkt ind i Cobra-bevægelsen med andre kunstnere som Bille og Jorn, men havde måske ikke helt selvtilliden til at sige, at han var god nok til det der. Men når man som Knud Nielsen endte med at undervise, jeg tror det var 20 år på Kunstakademiet, så var det alligevel ikke helt skidt jo. Altså der var der elever, som så vidt jeg husker, er det Christian Lemmerts og Kenneth Nielsen og som altså jo er kendt i dag, og dem har han jo altså undervist, så helt skidt har det ikke været, må vi sige. Som tiden gik, så, som det gør for de fleste, så møder man også lidt modstand, og han har også lidt fik et blodprop på et tidspunkt, og det gjorde, at han kom i kørestol og sidde. Men han kunne stadigvæk ikke lade være at male, og han malede indtil 5 dage før sin død, og han levede i et hjem fyldt med afrikansk kunst. Han samlede på det her, en af landets største samlinger af det, sammen med Robert Jacobsen. Han elskede de store malerier, og var nødt til så i sin kørestol og så køre rundt om maleriet og måske sidde og male det på hovedet og så tilbage igen for at se, om det nu var det rigtige. Og i dag kan man stadigvæk se hans hjem. Hans kone Jonna tager imod, hvis man ringer i forvejen. Vindelev Kro og Galleri hedder det, og det er som da han levede nu, altså malerbøtter står fremme, pensler står fremme. Det hele er emmer af livsglæde og af Knud Nielsen, man kan sige det sådan. Han fylder meget derude, og med god grund. Det er absolut et besøg værd. Jamen, Knud var en levemand. Det synes jeg næsten også, man kan se på hans billeder. Altså, det er nok de færreste, der har besluttet, at nu udstiller vi ned i Tyskland. Hvordan kommer vi derned? Jo, vi ringer efter en taxa. Og så kører man ellers fra Vejle til Münster ned i Tyskland i taxa, fordi det kunne ikke betale sig at tage toget. Han har været god med sine omgivelser, har givet meget til omegnen af billeder og kunstværker. Men har også fået igen selvfølgelig. Han kunne ikke lade være at male. Han malede som sagt på alt, på billeder, på kasser, på papkasser, flyttekasser, på hans kones smykkekrukker, hvad hedder det, Nivea-krukker, og jeg har set skotøjsæsker, jeg har set aviser, der lige skulle males på. Hvis han havde været på ferie, var han nødt til at male på det nærmeste stykke pap, han fandt, og så, jamen, så kunne det blive til et kunstværk, eller en fiskekasse, eller et eller andet, der er ikke det, som ikke det kunne lade sig gøre. Han har udstillet i over det meste af Europa. Han har ikke haft det store folkelige gennembrud i Danmark, men har udstillet i USA og Spanien, Tyskland. Havde et galleri i Tyskland, der konstant havde billeder af ham, fordi at de kunne ikke undvære ham. Han solgte så godt, så At dernede han måske et lidt større navn end herhjemme. Men altså, folk, der ved sådan en lille smule om kunst, kender godt hans navn. Og specielt i det gamle Vejleamt, der blev han altså flittigt benyttet. Og det årets Vejleamt, hvor årets Vejleamt var han ikke. Men Vejleamts ærespris, tror jeg, han fik i år 2000. Og han sådan blev brugt. Han er blandt andet ham, der har malet de her søjler deroppe ved Vejle Teater, og på kommunen, der er nogle søjler, der er udsmykket ham, og har udsmykket forskellige boligbyggerier, og BMW's kantine, Vandløse Bibliotek har han haft noget på, og noget af det er der jo endnu, og noget andet er blevet revet ned, men
man har for eksempel den væg, der var på BRV's kantine. Nej, undskyld, det er Vandløs Bibliotek. Den er blevet pillet ned sådan forsigtigt, og er kommet op på Brandbjerg Højskole op ved Vejle. Og det er altså et maleri på, at det er 14x7 meter eller sådan noget. Det, sådan, det skulle helst være 2-3 meter. Så var det bedst. Men det er jo måske ikke det, man har plads til derhjemme. Så han lavede også det andet, men han havde det bedst med de store malerier. Man skal kunne lidt med en pensel, tror jeg, før man kan bevæge folk. Og det kunne han. Og han kunne bevæge både som menneske, men så sandelig også som kunstner, synes jeg. Jamen, nu synes jeg bare, det er vigtigt, at vi bevarer, at han ikke bliver glemt. Fordi der er så meget liv i hans billeder, så jeg synes, de fortjener at leve videre. Man kan se dem på et galleri, der er åbent, hvis man ellers ringer i forvejen. Noget, der hedder Vennelev Kro og Galleri, hvor hans enke Jonna tager imod, og det er bestemt en rejse værd at tage hen efter. Ring i forvejen, og så er hun god for en rundvisning i galleriet, og en kop kaffe, eller boller, eller en god lørdagsfrokost. Det er også en dejlig omvej værd.